spørgsmål stillet af Eva Flyvholm fra Enhedslisten. Eva, vil du indlede og begrunde dine spørgsmål? Værsgo. Det vil jeg meget gerne, tak. Jamen, jeg har jo kaldt justitsministeren i samråd her i dag, fordi vi står med en meget alvorlig sag for vores demokrati. For nu er det snart præcis 2 måneder siden, der kom tilsynet med efterretningstjenesterne. De kom jo med en rigtig alvorlig meddelelse. De havde gennemført en særlig undersøgelse af Forsvarets efterretningstjeneste på baggrund af nogle oplysninger, de har fået ind også fra en whistleblower, hvor de er blevet klar over, at der er en række problemer. Det har de altså undersøgt, det her tilsyn, og de konkluderer blandt andet, at Forsvarets efterretningstjeneste og chefen for Forsvarets efterretningstjeneste har tilbageholdt oplysninger og givet forkerte oplysninger til tilsynet. De konkluderer, at der er risiko for, at der uberettiget bliver indhentet informationer om danske statsborgere. De siger, at der er indikationer på spionage på Forsvarsministeriets område, som der ikke er blevet fulgt op på. De taler om en uhensigtsmæssig legalitetskultur i Forsvarets efterretningstjeneste, især i ledelsen, hvor man simpelthen forsøger at få skrinlagt de problemer og mulige ulovligheder, der kan være. Og så taler de om 2 forhold mere. Det er, at der er operationelle aktiviteter i strid med dansk lovgivning, eller at der er risiko for, at der er det ved indhentning af og videregivelse, altså ved indhentning og oplysninger om også om danske statsborgere. Der er stor risiko for, at der er rigtig mange oplysninger, der bliver videregivet her. Og de peger også på, at Forsvarets efterretningstjeneste uberettiget har holdt øje med en ansat i tilsynet. Det er jo altså nogle meget, meget alvorlige forhold, der kommer frem her. Og derfor så mener jeg også, at vi har brug for at få belyst i højere grad, hvad der bliver gjort for at få fulgt op på det her. For det er selvfølgelig fuldstændig afgørende for, at vi kan have tillid til vores demokrati og retsstat, at sådan nogle sager her bliver taget alvorligt. Jeg vil lige så godt sige det meget direkte. Jeg er bekymret for, at der i for høj grad sker en mørklægning af den her undersøgelse, som er sat i værk. Vi skal senere i dag behandle lovgrundlaget for den undersøgelse, der er blevet iværksat for at få klarlagt de her forhold. Og der er altså så meget mørklægning på, at vi ikke engang kan få kommissoriet for den her undersøgelse og se. Det er meget problematisk. Det er der også mange interessenter, der peger på, at det er. Vi har samtidig en historik, hvor vi har... Det er også noget af det, jeg spørger til i dag, hvor vi kan se, at tidligere har der været medlemmer af kontroludvalget, som sandsynligvis har, tidligere har der været medlemmer af kontroludvalget, som peger på, at de er bange for, om de har fået tilstrækkelige oplysninger. Vi har tidligere medlemmer af tilsynet, som øjensynligt har forladt tilsynet, fordi man ikke har følt, at der blev reageret på noget af den kritik, man kom med. Det er altså nogle meget, meget alvorlige forhold, som jeg gerne vil have belyst noget grundigere. Jeg er helt med på, man kan ikke sige alting. Der er noget, der er nødt til at være fortroligt, når vi snakker om efterretning og efterretningstjeneste. Men rammerne for vores demokrati og den tillid, vi som borgere og også som Folketing er nødt til at kunne have til, at det her det bliver undersøgt ordentligt, og at folk bliver stillet til ansvar, hvis der er begået noget ulovligt, og der bliver ryddet op i det, så det ikke fortsætter. Den er jo helt afgørende. Så det er det, jeg gerne vil spørge mere ind til i dag. Jeg har stillet de 3 samrådsspørgsmål, og så har jeg jo nogle opfølgende spørgsmål også. Ikke? Eller... Eva Flyvholm. Tak. Ministeren, værsgo. Tak for ordet. Ja, jeg håber ikke, at du har stillet 3 spørgsmål, Eva, fordi Undskyld. Jeg har kun 2. Ja, det er korrekt, Nick. Der er 2 samrådsspørgsmål, men der er 2 spørgsmål i det ene. Ikke? Der spørger jeg både til, hvad kan du oplyse bredere, og hvordan så vil du lade os høre. Godt ord igen, det var bare, hvis du nu allerede her ville fange mig i at prøve at skjule det 3. spørgsmål, så vil jeg bare lige... Det kommer jeg først til senere, jeg er sikker på, Nick. Det er godt. Tak for ordet. Jeg vil indlede med at besvare samme spørgsmål D, som handler om, hvorfor 3 medlemmer af tilsynet med efterretningstjenesterne, det vi også kalder TET, trak sig tilbage i 2017. Derefter besvarer jeg spørgsmål E om undersøgelsen af FE. Det er nyttigt, at vi har en fælles forståelsesramme for så vidt angår tilsynet med efterretningstjenesterne. Og derfor vil jeg bare starte med at oprise de retlige rammer for tilsynet og processen for udpegning af tilsynets medlemmer.
Tilsynet blev etableret i forbindelse med PET-loven, som trådte i kraft den 1. januar 2014. Tilsynet består af 5 medlemmer, der udpeges af justitsministeren efter forhandling med forsvarsministeren. Spørgsmålet om udpegning af tilsynets medlemmer behandles desuden i regeringens ansættelsesudvalg, der som bekendt behandler sager om blandt andet udpegninger til bestyrelser og råd, udvalg og nævn. Formanden skal være landsdommer. Udpeges efter indstilling fra præsidenterne fra Østre og Vestre Landsret. Udpegningen af tilsynets øvrige medlemmer sker efter drøftelse med Folketingets udvalg vedrørende efterretningstjenesterne, det vi i daglig tale kalder kontroludvalget. Kontroludvalget har i forbindelse med drøftelserne mulighed for at komme indsigelser i forhold til de foreslåede kandidater og har også mulighed for at fremsætte alternative forslag til medlemmer. Mulighederne for at fremsætte indsigelser og alternative forslag omfatter dog ikke formanden for tilsynet. Medlemmerne af tilsynet beskikkes for en periode på 4 år og har ret til genbeskikkelse for yderligere 4 år. Herudover kan genbeskikkelse ikke finde sted. Justitsministeren kan ikke tilbagekalde et medlems beskikkelse, medmindre medlemmet selv anmoder om det, eller forudsætningerne for medlemmets beskikkelse bortfalder. For så vidt angår de formelle rammer for tilsynet og processen for udpegning af tilsynets medlemmer, hvis jeg så vender mig mod de 3 medlemmer, som spørgsmålet omhandler, så kan jeg oplyse følgende. I oktober 2017 udløb beskikkelserne for 3 medlemmer af tilsynet, heriblandt også den daværende formand. I forbindelse med udløbet ønskede ingen af de 3 medlemmer at blive genbeskikket. Der var altså ikke tale om, at medlemmerne trak sig før tid. Medlemmernes beskikkelse udløb, og de ønskede ikke genbeskikkelse. I den artikel fra Politiken, som spørgeren henviser til i samrådsspørgsmål D, fremgår det, at årsagen til, at de 3 tilsynsmedlemmer ikke ønskede at fortsætte som medlemmer af tilsynet, angivelig var den ændring af PET-loven, som trådte i kraft den 1. marts samme år. Lovændringen vedrørte blandt andet PET's forpligtelse til løbende at slette lovligt tilvejebragte oplysninger, det vil sige såkaldt dynamisk sletning. Med lovændringen blev det præciseret, at hvis PET i forbindelse med sine aktiviteter bliver opmærksom på sager eller dokumenter med videre, som ikke længere opfylder lovens behandlingskriterier, så skal tjenesten slette dem, uanset om de relevante slettefrister er udløbet. Det blev også præciseret, at PET ikke herudover er forpligtet til løbende og af egen drift at gennemgå tjenestens sager og dokumenter med henblik på at overveje slettelse, før slettefristerne udløber. Forud for lovændringen kritiserede tilsynet i sin årsberetning vedrørende PET for 2015, at PET ikke løbende og af egen drift havde foretaget en sådan dynamisk sletning af oplysningerne. Det udlægges i artiklen som om, at man fra den daværende VLAK-regerings side gennemførte en lovændring, som gjorde den ulovlige praksis lovlig, i stedet for at lytte til kritikken af tilsynet. Den fremstilling vil jeg gerne have lov til at nuancere en smule. Det forholder sig nemlig sådan, at PET ikke var enig i tilsynets fortolkning af PET-loven i forhold til forpligtelsen til at foretage dynamisk sletning. Den daværende regering besluttede derfor at gøre op med uklarheden ved at bede Folketinget om at tage stilling til, hvordan reglerne skulle indrettes. Omfanget af PET's forpligtelser til at slette oplysninger er jo et politisk valg, som det tilkommer Folketinget at lovgive om. Man kan være politisk uenig i den lovændring, som dengang blev gennemført af et flertal i Folketinget, herunder med støtte fra mit eget parti, men jeg mener ikke, at man kan påstå, at tilsynets kritik i den sag ikke blev taget alvorligt. Faktisk kan man vel næppe tage kritikken mere alvorligt, end at ved at gå til Folketinget med den. Hvorfor de 3 medlemmer af tilsynet i 2017 ikke ønskede genbeskikkelse, kan jeg ganske enkelt ikke svare på. Det er jo i sidste ende kun de pågældende selv, der kan svare på det. Jeg kan dog oplyse, at Justitsministeriet til brug for besvarelsen af samrådsspørgsmålet har gennemgået relevante sager og dokumenter, og det ses ikke at fremgå, at det materiale, vi har, at de pågældende over for Justitsministeriet tilkendegav, hvorfor de ikke ønskede at blive genbeskikket. Så lad mig vende mig mod samrådsspørgsmål E. Der jo drejer sig om den kommende undersøgelse af visse forhold vedrørende FE. Som jeg tidligere har sagt, er de 4 grundpræmisser, der er bærende for regeringens tilgang til undersøgelsen og dermed
til lovforslaget, som regeringen har fremsat den 8. oktober, og som bliver førstbehandlet senere i dag. Der er den første grundpræmis, at det er afgørende, at der er tillid til efterretningstjenesternes ageren, at det sker inden for deres beføjelser og samarbejdet med tilsynet, der skal kontrollere dem. Den anden præmis tager udgangspunkt i en grundlæggende præmis om, at Danmark historisk har været og fortsat skal være fuldt integreret del af den vestlige sikkerhedspolitiske alliance. For det tredje er det en grundpræmis, at undersøgelsen ikke må føre til, at der udbredes meget følsomme oplysninger ud over det absolut nødvendige. Og endelig for det fjerde bør undersøgelsen afsluttes hurtigst muligt, både af hensyn til de involverede personer og af hensyn til hurtigst muligt at skabe ro om Forsvarets efterretningstjeneste og give tjenesten de bedst mulige arbejdsbetingelser. Den undersøgelse, vi har foreslået, er derfor udtryk for en afvejning mellem på den ene side hensynet til, at Forsvarets efterretningstjeneste fortsat skal kunne varetage sin opgave så effektivt som muligt af hensyn til Danmarks sikkerhed, og på den anden side at få belyst centrale forhold, drage læring og skabe grundlag for at vurdere, om der foreligger ansvarspådragende forhold. Med det udgangspunkt i de fire grundpræmisser er der lagt op til i første omgang at fokusere undersøgelsen på de mest centrale og konkrete punkter i tilsynets kritik. Herunder på spørgsmålet om FE's eventuelle tilbageholdelse af oplysninger og afgivelse af urigtige oplysninger til tilsynet, spørgsmålet om mulig indhentning og videregivelse af oplysninger vedrørende danske statsborgere, orientering af skiftende forsvarsminister og spørgsmålet om FE's uberettigede behandling af oplysninger om en ansat i tilsynet. Når undersøgelsen er afgrænset sådan, som den er, hænger det grundlæggende sammen med, at det er afgørende, at undersøgelsen gennemføres relativt hurtigt, og at kendskabet til meget sensitive oplysninger ikke udbringes unødigt. Derfor lægges der med lovforslaget op til, at kommissionen skal have mulighed for at henvende sig til mig som justitsminister, hvis kommissionen anser det for at være væsentlig betydning, at der gennemføres undersøgelser af andre forhold. Det gælder både i forhold til bredden i de temaer, der undersøges, og i forhold til den tidsmæssige afgrænsning af, hvilken periode, der undersøges. Jeg træffer i givet fald i samråd med forsvarsministeren og Folketingets udvalg vedrørende efterretningstjenesten en beslutning om, hvorvidt disse forhold så skal omfattes af undersøgelsen. Samlet set er det efter regeringens opfattelse den rigtige afvejning. Det nærmere indhold af undersøgelsen er jo fastsat i et kommissorie, som fastsættes af mig som justitsminister. Kommissoriet vil nødvendigvis indeholde klassificerede oplysninger. Derfor ligger den parlamentariske forankring også i udvalget vedrørende efterretningstjenesterne. Det hænger jo også sammen med, at en nærmere drøftelse af, hvordan undersøgelsen skal afgrænses, kræver inddragelse af det klassificerede materiale, som lå til grund for tilsynets særlige undersøgelse af Forsvarets efterretningstjeneste. Og det er jo som bekendt sådan, at efterretningsmæssige forhold drøftes i udvalget vedrørende efterretningstjenesterne. Det er de spilleregler, som vi har aftalt, og som vi også har en særlig lov om, nemlig lov om etablering af udvalg om Forsvaret og politiets efterretningstjenester. Derfor kommer jeg ikke til at sige yderligere om afgrænsningen. Udover den undersøgelse, der er foreslået med lovforslaget, bliver der i gang sat et arbejde med blandt andet at revidere FE-loven. Evalueringsarbejde vil både omfatte Forsvarets efterretningstjeneste og politiets efterretningstjeneste. Som led i det arbejde, der vil der også blive set nærmere på rammerne for tilsynet, og der vil blive set på forholdet mellem kontroludvalget og forsvarsministeren og justitsministeren herunder forholdet til tilsynet. Men det ligger altså ved siden af den undersøgelse, som altså kommissionsundersøgelsen. Lad mig afslutningsvis slå fast. Det er i et demokratisk samfund helt afgørende, at der er den fornødne tillid til vores efterretningstjenester. At der er tillid til efterretningstjenesterne agerer inden for deres beføjelser og samarbejder med det tilsyn, der skal kontrollere dem. Det er derfor også helt centralt, at der føres et effektivt tilsyn med efterretningstjenesterne, og at der er åbenhed om resultaterne af tilsynets arbejde. Det er afgørende, at der bliver fulgt op på den kritik og de anbefalinger, som tilsynet måtte komme med. Det er også derfor, at regeringen nu har fremsat lovforslaget, som skal skabe den retlige ramme for nedsættelse af en særlig undersøgelseskommission vedrørende FE-sagen, og at regeringen, som nævnt, tager øvrige initiativer som opfølgning på tilsynets kritikpunkter. Tak for ordet. Tak til justitsministeren. Så er det Eva. Jamen, tak for gennemgangen.
Jeg vil godt allerførst sige, at jeg er glad for, at vi kommer til os at se på hele konstruktionen omkring, hvordan kontrollen med efterretningstjenesterne fungerer i den kommende tid. Det er jo et lidt andet spor, men det synes jeg er meget vigtigt, at vi får lejlighed til at se på det. Så det er jeg sådan set stadigvæk optimistisk ved, at vi kan få gjort bedre. Men i forhold til den undersøgelse, der ligger her allerede, så vil jeg gerne starte med at spørge ministeren om. Nu har tilsynet jo lavet en rigtig grundig gennemgang af de her forhold. Det er på det grundlag, de kommer med de her bekymringer. Og jeg vil sådan set gerne starte med at høre justitsministeren. Har justitsministeren tillid til, at tilsynet har gjort et godt og ordentligt stykke arbejde her, og de konklusioner, der ligger, de nok også er retvisende, og derfor er vigtige at tage alvorligt. Men altså, har ministeren tillid til tilsynets rapport er korrekt, og så vil jeg også gerne spørge supplerende den pressemeddelelse, som tilsynet kom ud med i august her, hvor de siger, jamen det er nogle af de her forhold, vi kritiserer. Er ministeren også enig i, at der ikke er nogen klassificerede forhold i den pressemeddelelse, og det derfor er frit at snakke om det, der ligger i den? Tak, Eva. Ministeren? Tak for spørgsmålene. Altså, i virkeligheden skal jeg jo holde mig fra at sige noget om, hvordan min tillid til tilsynet er, da tilsynet jo er et uafhængigt tilsyn, og det skal føre tilsyn med mig. Altså, så det skal jeg jo ikke, altså, det skal jeg jo ikke kvantificere. Det afgørende er selvfølgelig, at der er et tilsyn, som fungerer. De forhold, som der er, sådan hørte jeg et andet spørgsmål, nemlig at de forhold, der fremgår af pressemeddelelsen, er de fortrolige, altså er der røbet fortrolige oplysninger i pressemeddelelsen? Det er ikke min opfattelse, at der er røbet fortrolige oplysninger i pressemeddelelsen. Men det er jo ikke det samme som, at der ikke under neden det her ligger en betydelig mængde fortrolige oplysninger. Altså det arbejde, som der er lavet, den rapport, som er lavet, står jo på et grundigt kig ind i vores efterretningstjenester, som jo i sagens natur er omgivet af hemmelighed.